Halfdans ABC. A. Ane lagde anemoner i kanonen på 3 kroner. Ved det allerførste skud sprang Anes anemoner ud. B. Bennys bukser brændte. Børge råbte, åh! Børge havde nemlig Bennys bukser på. C. Citroner er sure og gule. Cigar er fulde af røg. Charlotte er cyklet til Thule med 2 kasser øl og et løg, så hun har nok tabt sig en smule. D. Dorte fik en dukke. Dukken var så bleg. Dorte gav den levertran. Dukken løb sin vej.